Godt. Vi skal finde differentialregning af en firkant, hvor vi har 60 meter hegn. Det vi først gør, er, at vi siger x gange med 60 gange 2x divideret med 2. Så fordi vi dividerer, så skal den hedde x gange parentes 30 minus x parentes slut. Så skal vi gange ind i parentesen. Så jeg starter med at gange x ind med minus x. Så den kommer til med x, som kommer til minus x i anden plus 30x, fordi vi også ganger x med 30. Så kommer vi ned til her, hvor den er minus x, 2x plus 30. Og så skal vi solve. Så den hedder parentes minus 2 gange x plus 30 er lige med 0,x. Så x bliver lige med 15. Det vil sige, at hver x her har værdien 15. Og så for at finde arealet, så skal vi gange 15 med 15. Og det bliver 225. Vi kan også lave indhegning som en cirkel, men i en cirkel kan vi ikke bruge differentialregning, da vi kun har 60 meters hegn, og vi kan ikke lave det større end de 60 meter omkring. Vi skal finde arealet, og det gør vi ved at sige radius i anden divideret med pi. Så vi siger radius, som er omkredsen, divideret med 2 gange pi. 60 meter, som er vores hegn, divideret med 6,28, som er pi gange med 2. Det bliver så 9,55. Arealet er så lige med 9,55 opløftet i anden gange med pi. Så arealet, det bliver simpelthen 286,4 kvadratmeter. I opgave 2 har vi fået en mur her, der er 100 meter. Samtidig bruger vi en firkant, hvor vi hverken kender x eller y. Og til at finde ud af, hvad det er, benytter vi os af optimering og differentialregning. Herover har vi ligningen for de 60 meter hegn. Funktionen af x er lige med 2x plus y er lige med 60 meter. Det vil sige, at vi kender 2x, eller vi skal finde 2x sider og 1 y side. Og det gør vi herover. Der har vi den samme herovre. 60 minus 2x. Mere kan vi egentlig ikke finde, da vi hverken kender x eller y. Så vi kender y. Og for at finde arealet, så bruger vi den her y gange x. Herover der har vi y, ligningen på y, som vi sætter herned. Og yderligere, så differentierer vi herfra og ned. Så altså, vi opløser det her x med det usynlige x, der står heroppe. Så det kommer til at hedde 60 minus 2 gange 2. Så hedder den så bare 60 minus 4x. Ud fra det, der får vi solve er lige med x minus 15, som vi sætter op i en ligning heroppe, og i en funktion heroppe. For at finde ud af, hvad tangenthandling er. Den skal meget gerne være 0. Og det er den også. Så der, ud fra det kan vi se, at x er lige med 15, at det passer. Og så for at finde y-værdien, går vi herover. Vi har 60, og vi har x nu. Så vi ved, at 60 minus 2x, det er lige med 30, altså at y er lige med 30. Og så lige for at regne efter, så kan vi se, at 15 plus 15 plus 30, det er lige med 60. Og 30 gange 15 er lige med 450 kvadratmeter. Det optimale areal for rektanglen. Vi har vores 100 meter lange mur, og så antager vi, at vi har en ligebindende trekant, hvor siderne er x og x. Vi har en mængde, der gør godt af. Vi har 60 meter hegn til rådighed. Det er 2 gange 2, eller x gange x, 2x lige med 60 meter. Det differentierer vi. Dividerer med 2, så 60 bliver 30, og 2x bliver x. Så x er lige med 30. Det vil sige, at siderne på den ligebindende trekant er 30 og 30. Så for at finde arealet af vores ligebindende trekant, skal vi først finde højden i trekanten.
Og det gør vi ved at dele trekanten op i 2 dele, så vi kan bruge Pythagoras. Og det er a i anden plus b i anden lig med c i anden. Og vi antager, at h er a i anden, y er b i anden, og x er c i anden. Så det er h i anden plus y i anden lig med x i anden. Så vil vi gerne have, at h står alene, så vi udligner, så vi minuser med y på begge sider. Y i anden. Så der står h i anden i lig med kvadratroden af 30 i anden minus y i anden. Så kan vi finde vores areal. Arealet er y i anden gange h divideret med 2. Så det er y gange parentes kvadratroden 30 i anden minus y i anden parentes slut, som der ikke står med. Gange 2, fordi vi har 2. Før havde vi nemlig delt trekanten op, så gange med 2, for vi gerne vil have arealet af hele trekanten. Og så har vi så brugt i Tian Speyer, har vi brugt en differential funktion til en Speyer, som er d divideret med d i y-linjerne. Og det får vi så med y-værdien 21,2. Og så kan vi så sætte det ind i vores nye arealformel. Og det er så y gange h, fordi 2 og 2 går med hinanden, så de slettes. Så sætter vi vores y ind, som vi fik før, til 21,2 gange h, som vi har her, og indsætter y her, før der stod y i anden. Nu står der 21 gange 2 i anden, så der står kvadratroden af 30 i anden minus 21,2 i anden er lige med 450 kvadratmeter. Det vil sige, at 450 kvadratmeter er hele den ligebenede trekant. Så har vi sat vores funktion ind, som hedder x gange parentes 30 i anden minus x i anden. Faktisk hedder x her. X er faktisk y, men når du sætter det ind i en graf, bliver det til x. Og vi har sat vores y ind i grafens toppunkt og fundet det, og det passer. Så det vil sige, at 450 kvadratmeter er den ligebenedes trekant optimale areal. Okay, vi har en 100 meter lang mur, og vi har en trampets, som vi gerne vil finde arealet på. Vi går ud fra, at trampetsen er ligebenet, så P og P er det samme på begge sider. Vi har sat vores grader hernede til 45 grader, hvor vi laver en højde på begge sider. Og vi har så sagt, altså x er den her side, p er den her side, højden her, og så har vi også en side, der hedder z her. Så vi har 2 retvinklede trekanter her. Og y er hele siden. Så har vi z her og z her på begge de 2 retvinklede trekanter. Så har vi nogle regler, som vi gerne vil følge, at z det er det samme som h. At den her side på trekanten er det samme som den her side. Og at y er det samme som z, de 2 z plus x. Og det er også det samme som x plus 2h, da h og z har den samme længde. Vi har en mængde at gøre godt med. Vi har 60 meter hegn. Og de 60 meter hegn, det er på den her figur, trampets. Det er side x plus 2p. Så x, så vil vi gerne have, at x skal stå alene. Så vi udligner 2p, så det kommer til at stå x lige med 60 minus 2p. Så har vi en formel fra trampetsen, som hedder følgende. H divideret med 2 gange x plus y. Så sætter vi vores kendt værdi ind, y, som herpå er det samme som x plus 2z, men her i tilfældet har vi givet det h, som også har det samme længde som z. Så det er lige meget, om vi putter h eller z ind. Men det vi gerne vil finde, det er h-værdien i øjeblikket. Men for at finde h og p's værdi, skal vi bruge den her formel.
Z i anden plus H i anden lige med P i anden. Og 2H i anden lige med P i anden. Det er H-værdien, vi gerne vil finde. Og så putter vi den i kvadratrod. 2H i anden lige med P kvadratroden af P i anden. Så det bliver følgende. Så sætter vi det ind i vores areal for at finde H-værdien. Nu er det H-værdien, vi leder efter. Og det er H i anden gange 2 gange parentes 60 minus 2 parentes. Og det er herfra, vi har fået fra. Så det er H. Så det er faktisk 60 minus 2H. Så det er 60 minus 2H parentes kvadratroden af 2H i anden. Parentes plus 2H parentes slut. Og det er grafen funktion, som vi senere sætter ind i grafen for at få vores graf. Så sætter vi den ind til en spire, hvor vi bruger en solve-funktion for at finde H's værdi. Og det er en lang smør her, som så får H-værdi af 16,4 meter. Så vi finder ud af, at H-værdien er 16,4 meter, og det er det samme som Z. Så skal vi finde P's værdi. De 2 sider på trapetsen. Så det lyder som sagt som den forrige formel, vi havde, med kvadratroden af 2H i anden lige med P. Så får vi P om på den anden side, så der står P i lige med kvadratroden af 2 gange. Og vi har fundet H som tidligere, som blev 16,4, så det ind i formlen i anden. Og det vil sige, at P er 23,2 meter. Så for at finde x-værdien, vi kender allerede P's værdi. Så vi siger x er lige med 60 minus 2 gange 23,2, fordi vi har 2 sider af P. Så x bliver 13,6 meter. Så vi går herover. Så kan vi finde vores y-værdi. Og y er som tidligere den regel, vi har brugt hernede. Y er lige med x plus 2h. X plus 2h. Som også er z. Y er lige med x plus 2h. Så y er lige med, vi har fået en x-værdien fra tidligere, var 13,6 meter. Plus 2 gange 16,4, som vi fandt tidligere, også h's værdi. Så 4 er lige med 46,4 meter. Nu kan vi så finde arealet for vores trapez. Så h divideret med 2 gange parentes x plus y. Det er vores arealformel. Så sætter vi vores værdier ind. H's værdi er 16,4 divideret med 2 gange parentes 13,6 plus 46,4. Og der får vi 492 kvadratmeter. Så hvis vi kigger på vores graf, så har vi sat H's værdi ind, toppunktet 16,4. Så det passer med, at 492 kvadratmeter er trapezens optimale areal. I den sidste opgave står der, kan det betale sig for gårdejeren at købe nogle flere hegnspæle? Altså det kan det godt, har vi fundet frem til, i det han ved trapez får fuld udnyttelse ved kun 2 hegnspæle. Og samtidig kan han selvfølgelig lave en trekant, hvor han så kun skal bruge 1, selvom det ikke giver et helt så stort areal. Han kan også vælge at lave en cirkel, men til det der skal han jo bruge uendelig mange hegnspæle. Så trapezen, det giver det optimale areal. Men det kommer selvfølgelig an på, hvad de her hegnspæle koster.